Animal Planet søger en ny krokodillier efter Steve Irwins tragiske død. Vi på DK4 har måske fundet den nye Steve Irwin. Manden hedder Steffen Iversen og bor i udkanten af Herning. Her stiller vi om til vores reporter, Jørgen Olsen, som står sammen med Steffen. Så er det dig, Jørgen. Tak for studiet. Her står vi med den snart verdensberømte Steffen Iversen, som vil vise rundt i en dyrebutik lige derovre og fortæller os lidt om de forskellige foder og de forskellige dyrearter. Værsgo, Steffen. Hej, jeg hedder Steffen Iversen. Og jeg vil vise jer rundt over i min dyrebutik. Se, det der er min ven, Bjørn. Han er simpelthen super sød. Og når man ikke har nogen at snakke med, så er dyrene altid det bedste i verden. Goddag. Steffen, du nåede at fortælle os noget om dyrene, og har du så fundet nogle dyr? Vil du dele din viden med os andre? Ja, det vil være mig en stor ære, hvis jeg skal dele min viden om dyr. I tænker nok søde kaniner, men jeg tænker farlige kaniner. Jeg startede i det små med kaninerne, og snart kommer jeg til Australien, ned til de farlige krokodiller. Jeg står her sammen med Henning, og jeg skal lige høre, Henning, er det rigtigt, at du har fået hjælp af Steffen Iversen? Ja, det er helt rigtigt. Hvad har du fået hjælp med af ham? Jo, jeg havde de her dræbersnegle i min have også. Så ringte jeg til Steffen. Så kom han og fjernede alle dræbersnegle i min have. Så du har ikke flere tilbage nu, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Jeg har hørt en fugl synge om, at du er god til at fjerne skovsnegle. Ja, det er så rigtigt. Det er en af mine helt specielle tricks. Vil I se, hvordan jeg gør? Ja. Hopper ind i busken, og så fanger du skovsnegl, og så kommer du ud med stor skovsnegl, og så tager du snegl og smider langt væk. Og sådan gør du bare igen for at fange de store. Vi har været så heldige at komme med til en af Steffen Iversens træningstimer, hvor han træner med de farlige krokodilledyr ude i en sø. Og nu kan vi se Steffen Iversen kæmpe mod en krokodille. Det bliver farlige. Farlige sager, det er farlige. Jeg må hellere på det væk. Ich bin Schnappi, der kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, liegt direkt an mir. Zuerst dachte ich in einem Ei. Dann schnief, schnapp, schnapp, der ich frei. Schnief, schnapp, schnapp. Farlige krokodiller er på land. Her i studiet har vi mig Karen, Steffens kone. Hej Karen. Hej. Nu er der stillet til at svare om at komme på Animal Planet. Hvad synes du egentlig om det? Jeg synes, det er en god idé, fordi at, jeg har altid vidst, at Steffen han var bedre end mig i de stil. Okay. Men Karen, Steffen udsætter sig for meget stor fare ved optagelserne og under optagelserne. Hvad siger du til det? Jamen, jeg tror, at Steffen han har styr på det, men hvis han skulle gå hen og dø, så må jeg bare finde en anden. Er det Steffen, som bliver den nye tv-stjerne på Animal Planet? Eller er han bare et kæmpe føls, som ønsker at blive berømt? Hvorfor mon Steffens kone griner hele tiden? Er hun mon på stoffer? Eller kan hun bare godt lide alkoholiske drikke? Men det er det dag. Jeg vil sige farvel. Og tak for i dag. Til i morgen på DK4. TV, det giver mening.